De har været ude og lave en ransagning hos den gruppe, som vi mener har lagt materialet ud på nettet. Og det har vi for at lave bevissikring, dels i sagen mod den person, der muligvis skal sigtes for en strafbar handling omkring pædofili eller andet. Og selvfølgelig også for at se, om dem, der har hentet materialet, om der kunne ligge noget materiale, vi kan bruge mod andre personer. Det kan jo være, at de har tænkt sig at lave flere tilsvarende happenings, hvis jeg kan kalde det sådan, med at lægge materialet ud på andre. Der kunne være noget, vi kunne hente der. Og så er der selvfølgelig også en mulighed for, at den gruppe, der har sikret materialet, at de måske selv har lavet en strafbar handling. De kunne have hacket sig ind på et netværk for at finde det, eller de kan have krænket folks privatliv ved den måde, at de lægger noget materiale ud på. Og det vil vi selvfølgelig også godt sikre os. Og så kan jeg sige god aften til dig, Peter Borg Hansen. Det var dig, der fik renset dit hjem i dag, og det er også dig, der fremstår på den her video, har offentliggjort videoen, og også fremstår med den maske, som du har taget med, som ligger foran dig på bordet. Hvorfor har du taget masken af? Hvorfor står du frem nu? Jamen, altså man kan sige, at en af kardinalpunkterne i at være anonymous er jo, at du er anonym. Og man kan sige, at hele formålet med den her op, som vi kalder det, har jo fra starten af været at skabe noget debat omkring det her med, at det flyder med pædofile på den danske del af internettet. Og det mener jeg og andre, der har været med i den op, at det har vi ligesom fået gjort nu. Det er heller ikke nogen hemmelighed, at vi har lagt, hvad kan man sige, IP'er ud, som politiet har kunne track. Altså adresser, hjemmeside, adresser. Vi har lagt vores egen IP'er ud, ja, som politiet har kunne finde. Og det har vi gjort nærmest helt overlagt med det formål, at se, hvor lang tid der egentlig gik, før at de ligesom vendte øjnene mod os. Og det sjove er jo, at de kommer 10 mennesker ud og ransager os. De kommer 2 mennesker ud og ransager den pædofile. Hvorfor har I så overhovedet haft masker på? Hvad skulle det så gøre godt for? Man skal sige, kardinalpunktet igen i Anonymous er jo at være anonym. Derfor hedder vi Anonymous. Og man kan sige, kardinalpunktet drejer sig om, at der er informationsfrihed. Og en af de dele, der fordrer informationsfrihed, det er jo at være anonym. Så man kan sige, det jeg gør her er jo måske ikke så anonymous i virkeligheden, og derfor vælger jeg også at stå frem nu, altså med det nick, som jeg har, der hedder Locutus, og sige, jamen det var så Locutus, der kom frem her, og så må vi jo se, hvad han hedder i morgen. Hvis anonymiteten er en pointe, hvorfor afslører I så de andre menneskers anonymitet? Altså man kan sige, anonymiteten er en pointe til det punkt, hvor at man ikke går ind og skader andre mennesker. I det her tilfælde, der har vi gået ind og afværget 2 menneskers skade på små børn, ved at faktisk gå ind og være en man in the middle, om du vil, og sagt, jamen vi er de små børn i det her tilfælde. Det kunne men lige så godt det, have de har foretaget sig, er det ulovligt? Det vil jeg ikke gøre mig til dommer over for. Jamen det er jo det, du gør. Nej, det gør jeg ikke. Du siger, at du har forhindret noget. Hvad er det, du har forhindret? Jeg frigiver nogle informationer, som i øvrigt var offentligt tilgængelige i forvejen. Jeg frigiver deres navn, deres adresse, deres telefonnummer. Og så frigiver jeg nogle informationer, de frivilligt har tilsendt til os. Men hvordan kan det være, hvis jeres mål er at skabe debat, siger du, og afsløre nogle angivelige pædofile, eller nogen, I i hvert fald tror er pædofile, eller på vej til måske at foretage et eller andet pædofil. Hvorfor gør I så ikke det og giver jeres materiale til politiet? Altså, jeg er ret sikker på, at NITEC, som de hedder, Rigspolitiets Nationale IT Efterforskningscenter, har været ude og sige, at de havde fat i en af de pædofile, som vi havde fat i en time før, at vi offentliggjorde informationerne. Hvordan de har fået informationerne, det må du så spørge dem om. Det kunne være, at vi havde sendt dem til dem. Det kunne også godt være, at der var nogle andre, der havde gjort det. Eller også kan det være PR-stånd fra deres side, fordi vi formår at lave deres arbejde bedre end dem. Hvorfor gør I det? Men fordi vi mener, at der skal fokus på det her. Og hvis vi havde sendt de her oplysninger til politiet, jamen så havde vi opnået én ting, og det var endnu en sag på én side i Ekstrabladet, der var glemt i morgen. På den her måde, der har vi fået fokus på, at der er alt for meget af det her, både for dine og mine børn på nettet. Det er virkeligheden for dem hver evig eneste dag, når de sidder derude. Så lad os lige høre, hvad politiet siger om jeres metoder. Ja. Det er jo rigtigt, at de har skaffet os nogle navne, men et rigtigt samarbejde bygger jo på sådan en form for gensidig tillid, vil jeg sige. Så han skulle have givet os materialet, hvis han ville være sådan en ægte samarbejdspartner. Så havde vi jo gjort nøjagtigt det samme, som vi gjorde den dag, at det blev lagt ud på YouTube. Vi kørte jo ud samme dag og rensede hos den person, der er mistænkt i sagen, og det havde vi også gjort, hvis gruppen her selv havde henvendt sig til politiet og givet os materialet. Og det er jo sådan, vi mener, at samarbejde skal være. Jeg vil meget gerne kommentere på det, han siger. Hvis de gerne vil have et ægte samarbejde, så er det måske ikke den bedste idé at dukke op 10 mand høj i mit firma i dag, ransage hele hytten, stjæle en computer, som i øvrigt ikke kun er min computer, men er en offentlig computer på arbejdspladsen, og så i øvrigt også gå op i min lejlighed og ransage bagefter.
Altså, hvis de gerne vil have det her samarbejde, som han står og plæderer for, jamen, så tror jeg, at de kunne have ringet til mig. Altså, de har trods alt mit telefonnummer. Det er det, jeg har givet ud men til alle af de her. Men opfatter jo det her som et selvtægtsforsøg, ikke? Nej, det tror jeg ikke, de gør. Jeg tror, de opfatter det som en overtrædelse af en straffelovsparagraf, som i øvrigt er ret vag, der omhandler ærekrænkelser og offentliggørelse af nogle oplysninger, som ikke normalt vil være offentligt tilgængelige. Men passer de så ikke bare deres arbejde? Jo, det gør de, men så burde de også tage Morten Spiegelhauer ind hver evig eneste uge for at lave Operation X, for det er præcis det samme, de gør. Men hvis nu der foregik en brevveksling mellem pennevenner, vil du så også bryde ind i nogens postkasse for at sprætte de der breve op for at se, hvad nogle mænd muligvis skrev til nogle piger eller til nogle drenge? Nu skal vi blive enige om, at på et hvilket som helst tidspunkt har vi været den ene del af korrespondancen her. Og i øvrigt, så har de her jo ikke bare skrevet et uskyldigt pennebrev. De har faktisk opfordret til ganske opskønne handlinger mod ganske unge piger, og det er 12-13 års alder, vi snakker om her, hvor der både er blevet opfordret til sex af den ene anden karakter, både for penge og i øvrigt også gratis. Der er også blevet opfordret til, at de skulle lyve over for forældrene osv. for at mødes med dem. Undskyld, jeg lige påpeger det, men det er sådan set ikke det, jeg spørger om. Jeg spørger om den metode, I bruger. Jeg taler ikke om det moralske eller det lovlige. Jeg taler om jeres lovlighed i at bryde ind i det, der kunne være en korrespondance mellem nogle mennesker. Altså nu bliver vi nødt til at understrege igen, eller jeg bliver nødt til at understrege, at det her, der har jeg været den ene del af korrespondancen, og derfor anser jeg det ikke som forkert, fordi jeg har været den ene del. At gå ned og bryde din postkasse op, det tror jeg, vi alle sammen kan blive enige om, er forkert. Men lad os nu antage, at jeg lejede en postkasse ud i byen og bildte dig ind, at jeg var 12 år gammel, og du så sendte mig opfordringer til at betale dig mig 3.000 kroner for at komme ud, og jamen, jeg tør næsten ikke sige det her på live tv, hvad vi er blevet opfordret til at komme ud og gøre ved folk. Men jeg kan bare ikke lade være med at tænke på, at I har jo også, du påtager dig jo et ansvar som ordenshåndhæver, havde jeg nær sagt. Fordi hvis der nu var sket noget med nogen af de her mænd, uanset hvad det er, de foretager sig, uanset hvor anstødeligt det kan være, og uanset hvilke hensigter de har, det du opfordrer til er vel i virkeligheden en eller anden form for lynchstemning, hvor man så går ud. Tænk, hvis der var nogen, som virkelig havde taget fat i dem og havde banket dem, slået dem ihjel eller hvad som helst. Har I ikke bevæget jer ud på en meget, meget farlig vej, som vi i et retssamfund i virkeligheden skal afholde os fra? Altså, jeg har ikke lavet sten. Jeg er godt klar over, at det her det er mennesker. Men jeg mener også, det er mennesker, der er trådt over en moralsk grænse, som er så uacceptabelt. Nej, men vi har heller ikke gjort os til politibetjente. Vi har offentliggjort nogle informationer, som en hvilket som helst medie ville have offentliggjort, hvis de havde været i besiddelse af dem i øvrigt. Og dem har vi offentliggjort på nettet, på et nyt medie. Og derfor er det her så interessant. Og derfor vil vi gerne gøre det interessant. Fordi at nu hævner nettet sig mod dem, som bruger nettet til det ikke skal bruges til. Så du er hævneren? Nej, nettet er hævneren. Hvad kommer der til at ske nu? Altså, er du færdig med at lave den her form for opmærksomhed omkring det, eller var det her første skridt, tror du? Man kan sige Locutus fra Anonymous, eller hvad du nu vælger at sige, eller Locutus, som var en del af Anonymous, er jo nok død i dag, eftersom jeg ikke længere har min anonymitet i behold, om man så må sige. Men jeg vil da ikke udelukke, at der vil komme andre aktioner fra min side af i den her sammenhæng. Har du og dem, som du har gjort det sammen, har I opnået det, I ville? De her ting har det med at tage sit eget liv, kan man sige. De får sit eget liv, og ikke tage sit eget liv, det var forkert formuleret, får sit eget liv, og nu er der garanteret 100 eller tusinder af andre, der har lyst til at gøre det, vi har gjort. Og det tror jeg kommer til at ske. Hvordan har I gjort det? Fordi nu kan vi ikke vise billeder af det, fordi de findes ikke længere på nettet. Men det er relativt simpelt i virkeligheden. Vi har oprettet en profil på diverse chatformer, i øvrigt chatformer, som admin på de forskellige chatformer udmærket ved, hvad de bliver brugt til. Og så har vi kaldt os Lise. Administratorerne. Ja, lige præcis. Ja. Og så har vi kaldt os Lise 12 år. Og så går der 20-30 sekunder, og så har vi det, man kalder rød skærm. Det vil sige folk, der skriver privat til os. Hej, vil du gerne have for x antal kroner? Hej, kunne du ikke tænke dig at gøre ved mig for x antal kroner? Og så er der nogle enkelte, der egentlig ikke beder om penge om det, og det er faktisk dem, vi har gået efter, fordi de andre, de er sådan lidt tilfældige. Men så har vi gået efter dem, som skriver, hej, hvad så, kunne du tænke dig at være sammen med en fyr, der er lidt ældre og har lidt mere erfaring? Hvordan har I filmet dem? Det har vi gjort via webcam. Så I har hacket deres webcam? Nej, vi har været en del af samtalen hele vejen igennem. Vi har ikke på noget tidspunkt overtrådt nogen lovgivning i forbindelse med den her operation. Vi har ikke hacket nogen maskiner. Vi har ikke gjort noget som helst, fordi det har ganske simpelthen ikke været nødvendigt. Dem, vi har doxet, som vi kalder det, har åbenbart været så, hvad kan man sige, erfarne i det her spil, at det har ikke været nødvendigt for dem at gemme sig. Vi ved alle sammen, første gang du begår bankrøveri, der er du måske lidt påpasselig. Tiende gang, der er du knap så påpasselig. Og det er dem, vi har fanget den her gang. Det er der ingen tvivl om. Er du nervøs for, at der bliver rejst sigtelse mod dig nu? Jeg er sådan set lige glad, jeg vil grine hele vejen ud af retten. Tak skal du have, fordi du kom.